aften handler det om kunsten at sælge. Og vi skal møde Rolf Høegh, der træner sine sælgere til blandt andet at bruge kroppen, når de forbereder sig på at sælge. Dokumentaren er instrueret af Eva Mulvad. Om 200 meter. Jeg hedder Rolf Høegh. Jeg har været ejendomsmægler i 33 år. Sammen med min søn Henrik ejer jeg ejendomsmæglerkæden Place to Live i Nordsjælland. Til daglig bor jeg i Schweiz sammen med min dejlige hustru Hanni. Årsagen til, at vi bor i Schweiz, er, at vi arbejder meget i det sydlige Europa, i det vi handler ejendom i Frankrig, Italien, i Spanien og i Bulgarien. Når jeg er hjemme i Danmark, så er det min opgave at træne og inspirere vores sælgere. Hej alle sammen. Hej. Hej, så spiser. Er Rolf Høegh? Jeg ringer lige tilbage. Okay, hej. Du kan jo synkronisere ude efter ham, ikke? Han er stået udenfor og ventet. Det har han godt. Velkommen til gamle dreng. Jo tak. Hej. Der var ingen, der havde lært mig. Heller ikke kom 500 før, men lige til tiden. Lige præcis. Det er nogen, der var ikke sent, så er skidt. Fanden gør jeg min mappe lige før? Jeg havde min mappe et eller andet sted her. Har du en handel lige nu, som du er svært med at få lukket af, eller har du en handel lige nu, du er svært? De smuler mellem fingrene på dig. Jamen, de smuler ikke, men jeg har kæmpet med dem i 5 år en måned. Godt. Skal jeg prøve det? Jamen, jeg ved sgu ikke, hvordan den er jo, altså, det de kigger på, det er jo, at de har holdt øje med markedet i flere måneder, om de er ude og kigge på en hel masse hus. De kan jo se, at mange ejendomme bliver solgt på bud. Så det, de godt kunne tænke sig, det er at købe et hus, og så spare rigtig meget. Og jeg har sagt, jamen, jeg har ikke et hus, der er 200-300.000 kroner for dyrt. Fordi så tager vi dem ikke til salg. Det har de sådan lidt svært ved. Og ligesom at kapere, fordi det kan de få andre steder. Kunne vi provokere lidt? Ja. Nu er du kunden. Og jeg er dig. Nu har du gjort alt, hvad du kunne. Og de bliver ved med, at det er rabatten, de skal have fat i. Det er det eneste, de skal for, ikke? Jo, ja, uden altså, stort set. Ja. Godt. Hvis jeg var dig, vil jeg gå hjem nu og ringe til dem. Jeg er ked af det, jeg synes, det ville være dejligt. Jeg ville ønske, at jeg kunne finde det hus til jer, for jeg synes, I har fortjent det, og I er nogle søde og rare mennesker. Men jeg vil gerne sige med det samme, jeg giver op. Jeg kan ikke finde noget hus til jer. Må du kunne? Nå. Jeg kan ikke finde noget hus til jer. Jeg beklager meget. Jeg synes, du skal købe et hus gennem nogle andre. Du kan ikke, altså, jeg kan ikke skaffe dig noget hus, du bliver tilfreds med. Nå, det er da ked af at høre, hvorfor mener du det? Nu har vi udvist så mange hus og gjort så mange forskellige ting og sager. Og jeg forstår på jer, at det eneste, I interesserer for, det er, om I kan presse prisen ned. Er det korrekt? Ja, sådan som markedet er. Ja, som markedet er. Hvis jeg nu fortæller dig, at det vi forsøger på, når vi går ud og vurderer en ejendom, det er at ramme den helt rigtige pris. Det vil sige, at vi har allerede diskuteret med kunden. Han har allerede sat prisen, de 200.000 ned, som andre har bidt ham ind, den var værd. Nu har vi sat den rigtig reelle pris. Og hvis jeg har ret i, at vi gør det, så er vi ikke i stand til at finde et hus til dig. Fordi hvis du skal have en rabat, så kan vi ikke skaffe den.
Så jeg synes, vi skal bare vedtage, når du ser annoncen for os næste gang. Du må meget gerne ringe til os. Du er altid velkommen hos os. Men du skal bare vide, lad være at købe hus hos os. Fordi hvis det er det, der er vigtigt for dig, så kan vi ikke hjælpe dig. Okay, du har gjort så meget for dem. Jamen, de kan bare ikke sige ja og nej, selvom jeg har sagt, jamen, I må sige selv for over for sælger, for det der er også sagt. I må give klar besked, fordi godt. Sælger er jo også tvivl. Hvad med vores gode sætning for vores bibel her? Det er den gang. Det er den første udgave. Det er den rigtige, og du får den ikke. Må jeg røre den? Du må røre den. Ja. Hvad er det, han siger, når kunden siger, jeg vil ikke det og det og det? Hvad er han så siger? Hvorfor? Det er det ene. Og nu siger kunden, jeg vil have noget rabat. Ja. Okay. Hvis du siger til ham, ja. Ud over det. Ja. Hvad skal du så sige for, ja. At du vil købe den her ejendom? Det er rigtigt. Det er det. Hvis du skal rigtig provokere den lidt. Nej. Kunne man så tage telefonen og ringe og sige til ham, nu er du kunden igen. Tak til Ivan for Place Liv. Jeg vil bare sige pænt farvel. Farvel? Hvad sker der? Holder du op? Ja, jeg overvejer. Altså, kan du følge, hvor vi er henne ja. Nu? Ved du hvad? Når jeg ikke kan følge, og jeg er overbevist om, med de gode ting, og som du selv sagde før, og de der ting, jeg sagde, og det der, og jeg ikke kan overbevise jer om, at I skal købe det hus, så må jeg indre, så har jeg ikke lyst til at regne med mere. Det kan jeg ikke. Den er lige på grænsen. Derfor siger jeg, at de skal lige være lidt friske. Men man kan sige, du må ikke gå så langt med den som det her, men den provokation ligger i den første, at sige, jeg bare siger pænt farvel. Og så hold kæft. Ja. Mia Hesner. Ja, drag du. Men det er jo fair nok. Altså, og det er også, som jeg sagde til dig, jeg kan ikke sælge huset. I vælger det selv. I er nok ikke de eneste, der sidder i den situation, som du selv beskriver det her, ikke? Den er på 137 kvadratmeter. Og har 1265 kvadratmeter rundt. Som jeg sagde til dig, jeg har heller ikke noget med at vise dig nummer 18. Men du vil jo få et eller andet i øjnene. For eksempel nu, når jeg ser den kønste pige. Og hun er bare dejlig, og jeg kan aldrig få hende. Men jeg vil altid drømme om hende. Så alle de andre, der kommer, som måske kunne være endnu bedre end hende, jamen de er jo ikke interessante. Og det er det samme, vi sker, hvis vi nu går ind og... Nu er det måske en dårlig sammenligning, men det er bare mere billedsprog, ikke? Velkommen til. Jeg hedder Rolf. Hej så. Kom indenfor. Du må jo undskylde, Henrik ikke er her, men han er jo rejst til Holland. Så jeg har lovet lige at klare de her papirer med dig. Værsgo, sid ned. Okay. Henrik, vi er jo partner her i firmaet, og jeg sidder som bestyrelsesformand, og Henrik, han kører den daglige drift. Han tror virkelig på dig, det skal jeg bare vide. Det er så. Glad for at høre. Men vi oplever så mange mailer, der bliver ansat hos os, og siger, hvor meget træning har jeg fået. Nogle af dem, de kigger også på mig og siger, træning, hvad er det for noget? Jeg kan sige, ja. Men jeg kan sige sådan, jeg træner hver dag. Sådan en gammel mand som mig siger, hvad fanden kan det besage sig? Så siger du så, jo, det kan godt besage sig. Jamen, fordi du er fedt røv er det. Men det er så vigtigt at bruge træning. Det er så vigtigt hele tiden at være. Og hvad er det, vi gør? Vi går ud, og så står vi derude på en dårlig dag, og så står vi sammen med en kunde, og så smider vi med. Det er synd, ikke? Tillykke med det, og velkommen i firmaet. Hej. Nu skal jeg følge dig ud. Du har en stor fremtid her, du har. Ja. Du gør det rigtig godt. Nå. Du kan se, døren den er låst, fordi hvis du nu ikke har skrevet under, så kunne vi lige være sikre på at holde på dig. Ikke? Ja, det er rigtig godt. Jeg hilser hen, og jeg skal snakke med ham i aften på et tidspunkt, så jeg hilser ham rigtig mange gange. Tillykke med jobbet, og vi er rigtig glade for det. Hej, hej. Drej snart til venstre. Salg er at hjælpe kunden til at finde den rigtige vare. Intet andet. Og det er det vigtigste for en sælger, det er at interessere sig for kunden. Finde ud af, hvad er det, kunden gerne vil have? Og så hjælpe ham med at få det. Du skal ikke prøve at prakke kunden noget som helst på. Overhovedet ikke. Det er da dumt. Hvorfor skal man gøre det? Det er tåbeligt. Det er der mange, der gør. Ej, jeg er smart, jeg har solgt noget her, og faktisk har de ikke rigtig brug for det. Dårligt. Glem det. Undersøg, hvad kunden brug for, og han bliver lykkelig for at blive hjulpet til at finde det, du har brug for. Lad os høre det. Ja, jeg har en situation i øjeblikket med en landejendom her i området, hvor jeg har et par, som det er en speciel situation, fordi
at de går her og kigger efter hesteejendom. Mm. Og nu har vi efterhånden snakket om den her ejendom her i... Ja, det kører vel på næsten på halvanden måned. Den køber? Ja, den køber, ja. Har du spurgt, hvad årsagen til, at de ikke bare køber den her? Eller kunne du bruge det? Ja, det kunne jeg godt bruge. Så vil jeg spørge mere ind til. Ja. Jamen, hvis du spørger dem, hvad er årsagen til, at I ikke skriver på det? Så husk, de kommer ikke med sandheden i første omgang. De lyver der lige op i hovedet. Og kommer med sådan et eller andet lidt ting at sige. Når så de har svaret på det, og du skal lytte, og du skal blive ved at lytte til dem. Men så er helt færdig med at snakke. Så skal sige til dem, ud over det, er der så nogle ting, der gør, at I ikke kommer? Og nu kommer sandhedens plan. Og der skal du være forberedt på. Der kan du godt få nogle ting, du ikke prøver dig om at høre. Men det går heller ikke noget. Det er da Freud. Ja. For at grine altid, Rolf og så Freud. Det er godt at høre. Det lyder måske sådan en sjov sammenblanding. Men Freud har en kanongod sætning. Han siger, sygdom. Hvis du ikke kender den egentlige årsag til en sygdom, så vil et hvert forsøg på helbredelse bero på en tilfældighed. Og der lærte jeg en gang, at der skulle man lige lave ordet sygdom om til problem. Hvis du ikke kender den egentlige årsag til et problem, så vil et hvert forsøg på at løse problemet bero på en tilfældighed. Hvis ikke du kender den egentlige årsag til, at folk ikke vil skrive under på den der, så vil du lave alle mulige mærkelige forsøg på at komme hen og gøre ved, og så kommer med alle mulige dumme argumenter, og du kommer måske til... Men hvis du virkelig fandt den egentlige årsag, og den finder du først ved at sige, hvad er årsagen til, at I ikke har købt? Jeg skal skrive her. Paperwork explosion. Goddag, det er ejendomsmægler Rolf Høegh fra Place to Live. Jeg skal lige høre, har I fået tænkt lidt over det der? Nå, ja. Nå, I vil godt tænke lidt over det, ja. Ja. Jamen, kan vi så snakke sammen? Ja. Må jeg ringe på fredag? Ja, ikke? Kryds, nu er jeg fuldt op. Har jeg fuldt op? Undskyld, jeg spørger. Hvis nu, da vi ringer op til folk, I siger, jeg har noget meget interessant, jeg godt vil snakke med om. Jeg skal lige høre, er det et dårligt tidspunkt nu, eller vil hellere have, at jeg ringer senere på din her? Hvad er det, der gør, du ikke tror, det er nogen synes, det er sjovt? Jamen, det er fordi, man føler, at man generer folk. Altså, må jeg sige noget? Hvis du ringer til folk, og du føler, at du generer dem, så lad være med. Men hvis du ringer til folk, fordi du gerne vil hjælpe dem? Det vil man jo også gerne, og man vil også gerne sælge dem et hus, selvfølgelig. Men man skal bare stadig... Nej, kæft. Du ringer ikke for at sælge dem et hus. Du ringer for at hjælpe dem med det boligproblem, de har. Nej. Er det korrekt? Ja. Er der forskel på, hvis du ringer til en kunde, fordi du gerne vil hjælpe ham med hans boligproblem, eller fordi du vil sælge dem et hus? Jamen selvfølgelig er det. Fordi når du vil sælge et hus, er det så dig, der er i fokus, eller er det kunden, der er i fokus? Det er mig. Godt. Hvad tror du virker bedst, om det er kunden, der er i fokus? Et år også. Det er nok kun. Place to Live bolig, Louise Koldby. Ja. Ja. Det er også for dårligt, ikke? Nå, du er så sød, skat. Og jeg elsker dig. Ikke? Har du fået klar? Det går rigtig varmt, synes jeg. Det må jeg nok sige. Jo, for søren da. Nu holder jeg op med, ikke? Men ved du hvad, skat? Jeg prøver at være nogenlunde fornuftig hjemme i aften, og så skal vi have det rigtig rart at hygge os, ikke? Det er godt. Okay, skat. Nå, du er sød. Hej. Nej, det er sgu ikke.
ikke. Jeg tror bare, alle mennesker bare er til Helsing i øjeblikket. Jamen så uanset hvor jeg er henne i verden, så ringer jeg til Hanni 2, 3, 4 gange om dagen. Vi sætter altid sammen om morgenen, og vi sætter altid sammen om aftenen, inden vi går i seng. Det ligger fuldstændig fast. Men jeg synes, det er dejligt at fortælle hende, hvor meget jeg elsker hende, og det kan jeg sgu ikke lade være med. Hun betyder så meget for mig, så det ville næsten føle, at vi svigtede hende, hvis jeg ikke gjorde det. Jamen, hvis jeg havde mødt Hanni om aftenen, så næste morgen, det første jeg gjorde, det var, at jeg ringede til min allerbedste ven, og sagde, hej Sten, jeg skal giftes. Og så siger han, hvem? En, der hedder Hanni. Hvad siger hun til det? Hun ved det ikke. Og ja, jeg var bare helt fast besluttet på, at hende skulle jeg gifte mig. Så jeg bruger den mange gange i undervisningen og siger, hvis du vil noget, hvis du opnår noget, så skal du commit dig. Skal du til omverdenen, at du vil gøre det, så gør du det, og du bliver glad for det. Hej min ven. Har du fået noget spændende i det her? Hva? Det har jeg da. Hva? Hvad kunne du tænke dig? Uld eller bomuld? Nu har jeg ikke mor med, så kan jeg ikke huske. Det skal være noget, som ikke krøller. Hva? Hej så. Kan jeg lige prøve at se, for jeg har den i så sådan en bomuld. Hvad er det, vi skulle pæne? Hvad er det for en kvalitet, det her? Det er ren uld. Er det en fordel eller ulempe for mig? Den krøller mere. Det er jo det, der er godt ved den anden. Men den blå der, er den samme størrelse, som den jeg har? Ja. Ja, det er jo en pæn buks, det er den sgu. Det er faktisk meget pænt. Hold nu i dem, så sætter jeg en lån. Okay. Så løser vi det. Nå. Nå så. Prøv lige at tage hænderne op i lommen. Ja, tak. Det siger Hanni også. Ja. Der. To. Er det ikke stik for stramme? Nej. Når jeg kommer hjem næste gang, er jeg i Randers. Ja. Jeg tænkte på, hvis det nu var helt galt, om vi havde gået og lukket til og lægge den i en kuvert. Tak skal du have. Det kan du sagtens. 20. juli. Ja. Ja, 20. juli. Ja. 20. juli. Der er jeg i Randers. Hotel Randers. Så skal jeg huske koden. Ja. Du skal bare give kunderne en oplevelse, når de kommer, så er det hjemme. Jamen, det er rigtigt. Det er det, det handler om. Ja. Og dem, der kommer ind og bruger sådan en uskridt, og ikke sker en skid med det, ja. De aldrig skal. Nej, aldrig. Det synes jeg, du er rigtig god til. Tak. Vi ses. Gør vi, Rolf. Hej, hej. Hej, hej, Rolf. Det er jo sådan en slags bokseøvelse. Kan I se det? Sådan her. Yes, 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 yes. Og så må I ikke kigge nedad for meget, fordi når man kigger nedad, så er det sådan negativt. Så kigger vi sådan lidt frem efter sådan her. Og så begynder vi at lave nogle bokseøvelser. Og nu kommer lyden på, og så skal I sige noget. Nu skal I sige nogle sove lyde. Og nu kommer så her. Og så er du her. Kom nu her. Højere. Kom nu. Ja, nu. Kom. Kan I mærke, at det kommer op? Det der flyvemandsfære, den er blød. Det er jo kraftig solenergi, det vi sidder og laver her. Okay. Tro mig. Og når I så kommer ind bag sekunden, så kommer den her. Goddag, og så videre. Ja, nu er jeg fedtet fingre. Er det rigtigt? Det virker. Ja, hej, jeg. Det er Christian Uldal fra Plæsøløf Høbolig i Helsinge. Goddag, jeg. Undskyld, jeg forstyrrer dig. Skal vi prøve at give den chance, og så kører vi ned kl. 11 på søndag, og så ser vi Anna til noget? Ja, jeg vil godt give dig ret i 6,5, det er for lidt. Men 8 er heller realistisk. Sådan kan du godt vælge at tolke det. Det er ligesom med statistikker. Dem kan man også få til at vise, hvad man gerne vil, ikke? Men du må jo sige til, hvis du har lyst til at give dig et tilbud på at sælge din egen lejlighed. En rentestigning er jo ikke en automatisk regulering af prisen på en ejendom, vel? Kan du tænke over den i en time? Kommer der en anden, eller kan vi finde en anden, inden ham her bestemmer sig, så bliver den solgt til det.
Ej, det kan jeg godt forstå. Et værelse, to mennesker, to hunde, det er sådan lidt voldsomt måske. Har vi nogle situationer i øjeblikket, hvor I har nogle kunder, som lidt svære beslutter jer for, eller en eller anden måde, vi kunne sætte det? Hvad gør vi i sådan en situation? Altså, jeg bokser med en enkelt, som jeg meget gerne vil have ned til netop Bulgarien. Jeg synes, jeg opfylder alle kriterierne. Han har selv fortalt mig, hvad det er. Han går efter, hvad det er. Familien ønsker, hvad skal det indeholde. Ja. Størrelsesmæssigt, typemæssigt, beliggenhed, liv, byliv, zoneliv, alt de her ting. Og jeg opfylder alle kravene. Men alligevel, så er det sådan, at jeg ved ikke rigtigt, om vi skal afsted og så videre, og har en flere ting. Så jeg ved ikke, om det er mig, der skal endnu længere ned. Ligger ringe til ham hele tiden. Altså, det siger jo også... Når I nu ringer, så folk får følge op på det. Hvad gør vi så? Nej, nu er jeg kunden. Jeg er kunden. Hej. Jeg hedder Peter Viggo Valdemar Rosen. Goddag. Jo, goddag, Peter. Så ser du, om jeg kan hente mig pladsen lidt ud. Det er navnet. Forstyrrer jeg? Nej, det er bestemt ikke. Bestemt ikke. Jamen, jeg ringer lige til dig for at høre, om du har modtaget det materiale, jeg sendte til dig. Ja, det er meget spændende materiale, det må sige. Jeg må sige, jeg har sjældent set noget, så gennemført mig. Det er flot. Ja, men det er jeg rigtig glad for, du synes jo. Det var i hvert fald også meningen. Ja, men vi er sgu ikke rigtig. Vi er lidt usikre på, om hvad vi egentlig skal. I er usikre? Mm. Jamen, hvad skal der til for at I ikke er usikre? Ja, sagde du det så for lidt i dag? Nej. Han spurgte mig, han sagde, jeg var usikker. Stop lige 2 sekunder, kan du følge mig? Ja. Det, hvad skal der til? Den behøver du ikke vente på en åbning. Du behøver ikke vente på, at fodboldsholdet har flyttet sig for at få den. Fordi manden kommer jo med et eller andet. Eller min bibel her sælger faktisk succes, ikke? Ja. Altså, når du en dag har læst den. Jamen, du har lovet at give mig den jo. Sådan. Ej, jeg skal tilbage til min originale udgave. Ja. Du må købe den, jo. Du får lov at kigge i den. Der er ikke en ting i den her bog, man ikke kan bruge i den. På side 29, der står der, vis begejstring, selvom du ikke er begejstret. Mm-hmm. Kan du bruge det til noget? Altså, nogle gange kan det være svært at banke sig deroppe. Ikke? Mm-hmm. Men det kommer an på, hvilke situationer det handler om. Ikke? Så skal du lave den her øvelse. Det ser dum ud. Og det du gør, du står sådan her, og laver sådan nogle øvelser, og du står sådan over et boksebold, og nu kommer det er sgu lige ud på et toilet, og så skal lige trække et snor, for ellers kan folk jo kramme og høre, hvad der foregår, og siger, og du gør det, og du skal skide her lyde, og du skal gøre det, hvor det går, og du gør det, og det og jeg tror mig, at adrenalinen kommer op i det. Du kan simpelthen ikke, altså det, du får et ikke adrenalin, det lyder så voldsomt. Du tror mig. Men får lidt energi ud af det. Du får så meget energi ud af det. Men der er altid noget positivt. Lige ved hvilken dårlig oplevelse folk har på et eller andet tidspunkt, så er der altid noget positivt. Men det vi gør, vi mennesker, vi fokuserer oftest på den negative ting. Og hvis vi prøver at fokusere på det positive, og egentlig, undskyld, siger, bilder os selv ind, vi har det bedre, end vi har det, tro mig, så har du det rigtig godt. Men hvis du bliver ved at grave og grave dybere og grave dybere og grave dybere, og det er vi danskere specielt rigtig gode til. Den ene halvdel af tiden, der går vi og ærger os over det, vi skulle have gjort, og den anden halvdel af tiden, der går vi og bekymrer os over, hvad der skal ske fremover. Det eneste, vi ikke gør, det er at leve i nuet. Det er her. Det er lige nu her. Har I andre steder med uden bogperspekt, eller er det kun her? Se, han i her kan der være lidt mere ufineret, ikke? Altså, Hanne skal have det godt. Og når vi er hjemme, og jeg er hjemme en uge af gangen højst, eller sådan et eller andet stil der, så kunne Hanne tage med og have det rart og hygge sig og gøre noget af den stil der. Er det faste pladser, eller hvad hedder noget? Vi har vores egen. Ja, man har fast pladser, så det hele det er jo både lukket og låst hernede. Det vil sige, at man kunne egentlig lave en spisestue herinde, hvis du ville have en prøve at se. Ja, men det var ærgerligt, at vi lejede ud den anden, fordi den anden var faktisk rigtig god. Ja. Men kan du skaffe en tilsvarende lejlighed som den her? Så hvis der blev noget af de to typer. Tusind tak for god behandling. Det var så lidt. Tusind tak. Det var en fornøjelse. Ja. God dag. Tak for det. Tak for det. Hej, Birgitte og Claus her i Jylland. Skal vi se, når så skal jeg skrue brænderne af. Afstanden her. Jeg kunne ikke få dig så tæt i den ene side, så jeg ikke lige før, at den er ved at ryge ned. Hvis du trækker lidt i bordet den vej. Ja, det er den, fordi... Stop. Så er den der. Ej, hvor er det? Ej, undskyld. Det er altså ked af. Kan vi gå tilbage igen? Kan du være, så kommer man til at kraften stå som en skolelærer bag katheder. Ikke? Okay.
Poul, nu kan de ikke komme ind derovre, vel? Kan de godt. Skal vi rykke bordet? Skal vi rykke bordet her i vej? Bare en lille smule, ikke? Sådan, ikke? Det var sgu godt. Hold da helt stille, ikke? Jeg gerne bede jer alle sammen om at lige gøre mig en stor tjeneste. Og det er, og I får også lov for at beholde jeres stole. I skal ikke være nervøse. Jeg kan huske sidste gang, da vi var til kick-off, der blev stolen taget fra jer, og nogle af jer så helt forskrækket ud. Jeg kan bede jer lige rejse. Om en øjeblik skal I rejse jer op. Men når I rejser jer op, så skal I hilse på sidemanden. Så skal I først give hånden og næven. Det er lige for en lille prøve her. Og se, at du bare skide godt. Hvad er det? Og så et stort smil på, ikke? Er det ikke bare dejligt? Og se, når vi så har gjort det lige sådan et lille stykke tid, så gør vi sådan her, og nu kommer den ikke. Okay, om det er en dreng eller hvad, det er lige meget. Men I skal virkelig sige til hinanden, hold kæft, hvor ser du godt ud. Hvor er du bare der? Sig noget positivt. Du må kun sige noget positivt. Og så er der op at stå nu. Kom så. Ja, det bliver. Ja. Vi kan sige sådan, at der er nogle stykker gennem tiden, som har snakket meget om helikopterture. Og derfor har vi valgt at sætte en helikoptertur på Højkamp for den butik, som leverer den største omsætning på medarbejderne. I de næste par måneder, der vil det være sådan, at den butik, der i kvartalet ligger nummer 1, de vil få vores lille maskot her ud at stå i forretning. Og så skal den jo gerne blive byttet ud, når kvartalet slutter med den rigtige vare. Men nu skal vi jo finde ud af, hvem der skal have månedens pokal. Og den kommer nu! Sådan! Og nu vil vi gerne lige bede to herrer at komme op. Men jeg vil bare sige, jeg har altid følt, at vi er som en stor familie. Nogle af jer har jeg selv ansat, nogle har jeg været med til ansat, og nogle er blevet ansat, uden jeg overhovedet vidste noget som helst om det. Og bare sige... Og jeg vil bare sige... Jeg vil bare sige, jeg er så glad for jer alle sammen. Og jeg har det sådan, at jeg har hørt også mange af jer selv sige, at vi er sådan en stor familie og så videre. Og hvis vi er en stor, lykkelig familie, så er jeg eddermame med den lykkeligste bedstefar, der findes i hele verden. Så vil jeg sige tak. Eva Mulvad har instrueret denne dokumentar, som man kan se, og om en uge er det Jon Bang Carlsen, der instruerer. Mens en ejendomsmaler viser luksusejendomme frem i Sydfrankrig, fortæller en pige fra Tingbjerg ved København om kampen for at komme væk fra bænken. Hun vil tage for sig af livet, uden at lade sine eventyrløsne vinger stikke af sin sociale baggrund. Se denne næste historie i disse helt specielle programmer om ejendomsmalere næste onsdag, en time senere end i dag, kl. 23 her på DR2. Om lidt er der Deadline, hvor Naser Khader og Pia Kjærsgaard mødes til debat.